goddag. Vi bringer nu en udsendelse, der fortæller noget om, hvad der foregår på vores skole og i vores by heroppe mod jul. Vejret har jo endnu i dag, den 7. december, ikke givet anledning til julestemning, men allerede fredag morgen den 1. december blev vi ved morgensangen mindet om, at julen nærmede sig, i det nogle af os sang med på hver velkommen herrens år, mens andre forgæves søgte at føje på adventskransen. Men hvad der var glemt af udsmykning i drengenes gymnastiksal på skolen, kunne i hvert fald opleves, hvis man tog en tur ned i gågaden. Allerede midt i november måned begyndte man at hænge girlander op, og i butikkerne blev der pyntet med julenisser, lys og andre ting, som vil have til formål at sætte folk i en rigtig juleindkøbsstemning. Vi vil nu tage en tur ned i gågaden i Struer for at se på noget af den udsmykning, som vi kan finde hvert år i december måned. Og vi vil tale med nogle af julegaveindkøberne for at høre deres mening om juleudsmykningen. Vores udsendte medarbejder, Kasper Rousseau, interviewer. Vi befinder os nede på torvet i Struer. Vi ser her det store, flotte juletræ, som er placeret her på Rådhuspladsen. Rundt omkring på markiserne ud for forretningerne har man dekoreret pænt med små juletræer, som om få timer samtidig med det store træ vil være tændt og vil være til glæde for byens borgere. Og nok ikke mindst børnene vil være begejstret over at se den juleudsmykning, som jo er pænest og flottest efter mørkets frembrud, når alle lysene er tændte. Klokken er i øjeblikket 1:30 om eftermiddagen. Det er ikke den travleste tid. Der er ikke så forfærdeligt mange mennesker i gågaden, men må ikke om nogle få timer, må der så ikke vil være rigtig mange juleindkøbere, både på gaden og i forretningerne. Vi ser her også, hvordan gågaden er smukt dekoreret med girlander. Og dog ja, vi kan jo også se, at vi har folk her i gågaden. Hvad synes du siger om juleudsmykningen her i gågaden? Den er sådan vældig fin. Synes du, den er vældig fin? Ja. Hvem tror de, der betaler udsmykningen her? Synes du, om man begynder for tidligt med at pynte til jul hernede i gågaden? Sådan? Ja, det synes jeg faktisk. Synes du, det er for tidligt? Ja. Jo, det er det faktisk. Men, og det er faktisk for tidligt. Jo. Hvad nu, hvis der slet ikke får pyntet til jul? Vil de så købe gaver? Sådan? Ja, det vil man jo under alle omstændigheder. Det afhænger ikke af juleudsmykningen. Nej, det gør det. Har de lagt mærke til, om varerne her i gågaden, de er blevet dyrere herop til jul? Nej, det tror jeg sådan ikke. Det tror de ikke, ja. Mange tak. Vil I lige svare på spørgsmål? Ja, jeg synes, jeg kan. Tak skal I have. Vent om, så vi kan se på kameraet. Hvad synes de om juleudsmykningen her i gågaden? Ja, jeg har ikke set det tændt, men ellers så vil jeg nok sige, at der kunne godt være sådan lidt mere pyntning i de græn. Det kunne ikke lige være en af græn, der kunne godt være lidt mere sådan, måske små lys derhen i og så videre. Sådan. Det kunne virke lidt mere oplivende. Jo, det er simpelthen bare rigtigt. Hvem tror de, der betaler den her udsmykning? Ja, det tror jeg, skatteborgerne, de gør der. Ja, det gør de nemlig også. Ja, det
klart. Øh. Men det vil vi også gerne, når det så ser ordentligt ud. Det vil de gerne, det ser ordentligt ud. Ja, det synes jeg. Ja, det er meget. Synes de, at man begynder for tidligt med at pynte til jul? Ja. Jeg synes, at det skulle være omkring den 15. De mener, den 15. det skulle være passende? Ja, det er omkring. Jeg synes, det er synd for børn, at de begynder i november måned. Jo. Det er for lang tid. Det er for lang tid at se på det her så. Ja, små de bliver for spændt. Jo. Inden det bliver jul. Ville de købe gaver, hvis det var sådan, der slet ikke var pyntet til jul? Uanset, så vil jeg købe alligevel. Ja, det er sådan. Det er nu altså vores tradition. Ja, det er. Det gør man jo. Har de lagt mærke til, at barnet de er blevet dyrere sådan heroppe mod jul? Det bliver de altid. Det bliver de altid. Når vi kommer efter 1. december, så stiger de altid nogle procent. Så stiger varen altid. Det gør de altid. Det ved vi. Ja. Hvis vi køber i november måned, så er det altid lidt billigere, end det er i december måned. Jo, tak skal I have. Nej, jeg har faktisk net noget over tapet. Goddag, vil lige svare på et spørgsmål? Ja, det vil jeg. Jeg skal kigge derhen af. Ja. Hvad synes de om juleudsmykningen her i gågaden? Ja, jeg må sige, jeg ser den jo først i det her øjeblik. Det ser da meget pænt ud, jo. Synes de, det ser meget pænt ud? Ja, jeg synes, det har kostet en del på, kan jeg se. Der mangler ikke sådan lidt i granerne ja, sådan. I hvad? I granerne Nej, sådan. i gran. Jeg synes, der er gran nok i hvert fald. Ja, men kunne der ikke være lidt lys eller sådan noget i granen? Lys, der er jo masser af lys i granerne, er der ikke? Nej, der hænger nogle i girlanderne over. Nej, jeg synes, det er udmærket. Jeg er godt tilfreds med det. De synes, det er udmærket? Ja, jeg er ikke så meget for juleudsmykning i almindelighed, men... Jo. Ja. Den her udstilling. Det gør formodentlig forretningerne i gågaden. De siger, kunderne, der betaler til forretningen. Selvfølgelig i sidste instans er der det, men i første omgang må det jo være handelsstandsforeningen eller sådan noget, der betaler det. Jo. Selvfølgelig bliver der lagt på priserne bagefter, det er da klart. Ja. Synes man begynder at pynte for tidligt her op til jul? Ja, det synes jeg. Hvorfor? Jo, det er jo det er jo for længe en højtid, som faktisk det bliver presset op i et plan, hvor det slet ikke hører hjem, synes jeg. Jeg vil mene, hvis man begyndte med det omkring 15. december, så var det i orden. Den 15. december? Ja, ungefær sådan, at der er en uge til den slags ting. Det må være tilstrækkeligt. Tidligere formand for Gågadeforeningen, Poul Johansen. Kan lige spare for os på nogle spørgsmål? Det vil jeg meget gerne, hvis jeg kan. Hvor dyr er juleudsmykningen? Gågadens juleudsmykning i år vil beløbe sig til ca. 22-23.000 for gågadens vedkommende. Det er jo mange penge. Det er mange penge. Men nu har vi også foretaget nye investeringer i de stjerner, I ser heroppe. Alene stjernerne der koster jo 1.000 kroner stykker. Dem har vi i år anskaffet 9 af. 9 stykker? Ja. Ja, det tager godt på pengepunktet. Hvornår begynder man at pynte til jul? Altså, vi begynder her midt i november måned. Nu i år har vi tændt julebelysningen den 1. december. Altså er det samtidig, at vi har haft en adventssøndag, ligger sidst i november måned. Vi følger gerne sådan hen til adventssøndag. Er det ikke for tidligt? Det er ikke for tidligt. Og man kan godt sige, at folk i dag er faktisk tidligere på det med juleindkøb og hvad de nu har udset sig. Og derfor vil vi gerne have, at belysningen er i orden. Er det ikke sådan, man begynder så tidligt? Er det ikke sådan, at børn, de bliver, det hele det bliver kørt op på sådan en stor plan, så børn, de bliver for ivrige? Nej, altså man kan sige, at det er jo kun monteringen, der begynder, for vi tænder jo først omkring december, altså når det er selve julemåneden. Jo, stiger priserne herop til jul? Ikke på varer, der er fast. Det er samme priser. Der er jo ikke noget, fordi der har man jo kunne foretage sine indkøb, altså for så lang tid siden, så der er jo ikke noget, der stiger der. Altså selve det, man regner med, folk de vil købe i julegave, det er det, der stiger? Nej, altså selve, julegaven, de stiger jo ikke. Stiger de ikke? Nej. Hvordan er julehandlen i år? Det er lidt tidligt at spå om endnu, men altså foreløbig kan man sige, har det altså ligget pænt med juleindkøb. Mange er rigtig tidligt i gang med at købe. Altså det, de har udset sig, går de ned og sikrer sig for at være sikre på, at det er der. Og derfor er der mange, der køber ind nu i de gaver, de virkelig ved, de vil have. Dem køber de nu? Dem køber mange nu, og så bliver det senere hen bliver det sådan lidt mere ind imellem impulskøb, når folk så ser sig og går ind og køber. Jo, mange tak for det.
Vi skal nu tilbage til skolen igen. Den 4. og 5. december afholdt ved Forældreforeningen julestue i skolens gymnastiksal. Her var fuldt hus begge aftener i den julepyntede sal. Aftenen bød på underholdning af forskellige art, og juletalen blev begge aftener holdt af skoleinspektør Frode Pedersen. Vi skal nu se et glimt fra julestuen. Det er elever fra 7. B, der opfører et lille sketch. Nu holder vi op med at skrive for i dag. Men jeg vil gerne høre jer lidt. Hvem kan sige mig, hvornår skoven er kønnest? Når solen skinner på træer stoppe, og piger små mellem vandter hoppe. Hej hop, se der er græsset grønt. Hej hop, på skoven er så køn. Ingen er så kønne, som skoven lyser grønne. Ingen er så kønne, som skoven lyser grønne. Det var godt, meget godt. Hvor bliver jordbærne allermest røde? Bisse. Det var rigtig Bisse. Men hvor svømmer fiskene? Trisse. Hvis de i skoven søger små, fisken bor i bølgen blå, svømmer om til solbåndet, sover vi den sovende. Ja, de ligger blødt og sover sødt. Nå, sig mig engang, hvad for dyr bor der i skoven? Tusse. Bamsen bor i skoven, ulven løber amok, lå der røde Mikke og gamle ulemor. Lille Morten har nok springer over sten og står, gamle moster Krage siger kra, kra, kra. Ja, I har glemt noget, for hvem bor en stor tue under grantræet? Lasse. Store tue under granen, det er myrens hjem. Frem og så tilbage, hele lange dage. Travle myrer, flittig bærer du til hus og hjem. Det var rigtigt, og det var pænt sunget. Men hvem kan sige mig, hvad frøken Mosen siger? Lille flue kvaks, vogt dig lidt for mig. I et bælgisnæs sluger jeg med dig. Det skal gå en bad og smage rigtig rart. Og 1, 2, 3, nu er fluen lige forbi. Så skal vi have en sang med blomster til sidst. Hvad for blomster gror der i skoven? Nej, det der kommer månens fod. I skoven der gror anemonerne små. I græsset sig gemmer violerne blå. Bukka og nellik, de dufter så sødt. Musbunden redder et leje så blødt. Konvalerne dufter hvert eneste vår. Fine og hvide i skyggen de står. Blåklokker gynger på stilke så små. Bellisen ler op i skyerne blå. Så stiller vi op, 2 og 2, og går en tur i skoven. Juhu! Skolen er lukket og bøgerne med. Til skovs og til solskin vi vandrer afsted. På mosen vi danser og leger og ler. Blandt blomster og busken er alt for flere.
til barnetroens drømmeland. Og hvis du drømme kan, så vil jeg viske, når vi er der. Skal vi bevare julehjerter sammen i et præstegård med rigtig julesne? Jeg kan tydeligt høre lænkehunden stamme, mens de glade spurgte julen i. Og hvis blot du er fast med en liv og en sats, så bliver hjerterne straks af den rigtige slags. Skal vi bevare julehjerter sammen? Jeg vil tro, at det bliver bedst, når man er to. Det var Struer Borg Realskoles kor 2, vi hørte under en prøve. Nummeret leverede koret fra publikum ved julestuen mandag aften og fik herfor et velfortjent bifald. Vi er i dag ved den 12. december, og julestemningen på skolen vokser. I sanglokalen er der hver dag ekstra julestemning på. De mange blokfløjte og melodikahold spiller for tiden de mange kendte julesange og salmer. I sangtimerne, som desværre med tiden er blevet færre, glæder man sig også til julen. Vi vil nu besøge 6. A, som har sang med Jakob Børsting. De synger først en populær julesang for os, derefter lidt moderne børnesang. Nu har vi altså jul igen, det lader sig ikke skjule. Og vi er vældig med på den, vi snakker kun om jule. Om juletri og julegran og julelys og gaver. Om julefest og juletræ og juleskat vi laver. Ja,
Julestemningen vokser på vores skole. Det er i dag onsdag den 13. december. Spændingen om det forestående bliver større, men størst er spændingen nok blandt skolens yngste elever. Vi vil nu besøge en af vores børnehaveklasser og tale lidt med dem. Programsekretær Kasper Rousseau interviewer. Glæder I jer til jul? Ja. Hvorfor gør I det? Fordi får nogle julepakker. Hvad får I? Nogle julepakker. Hvad ønsker I sådan i julegave? Dukketeater. Hvad ønsker I andre jer? Politisæt? Ja. Hvad ønsker I andre jer ellers? Jeg ønsker mig kobbersæt. Doktorsæt og kobbersæt? Nej, kobbersæt. Kobbersæt? Har I købt juletræ? Nej. Har I det? Ja. Hvornår købte I det? Det kan jeg ikke huske. Nå, det kan du ikke huske. Hvad laver I heroppe op til jul? Laver I nogle små gaver heroppe til jul? Ja, nogle gange. Også heroppe? Ja. Hvad har I lavet? En perlekrans. Har du lavet en perlekrans? Hvem er den til? Mor. Det var godt. Jeg har også tegnet her. Tegner I også heroppe? Loftet sidder nissen med sin julegrød, sin julegrød, som sød og sød. Han ligger og han spiser og han er så glad, for julegrød er hans bedste mad. Spring rundt og alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. De vil så gerne have julegodter, og de danser rundt i højen. Goddag. Jeg hørte forleden en lille dreng komme hjem fra skole og spørge sin mor: Mor, hvem er herr Hid? Herr Hid? Spurgte moren. Hvorfor spørger du om det? Jo, for i skolen, der synger vi nemlig i denne tid: Vær velkommen herrens år, og velkommen herr Hid. Ja, I har vist alle sammen sunget med på Vær velkommen herrens år. Og måske har I også hørt pigekoret synge den ved julestuen tirsdag aften. Den tekst, som vi har sunget, handler jo om kirkeåret. Vi byder jo med første søndag i advent de nye kirkeår velkommen. Når I nu om nogle dage har ferie, så skal I jo sikkert sammen med familien fejre julen derhjemme, og vel nok det I allermest glæder jer til. Og derefter, ja, så kommer jo nytårsaften. Den aften, hvor vi siger tak for det gamle år og byder det nye kalenderår 1973 velkommen. Kl. 24 nytårsaften, der hører vi over radio og tv igen Vær velkommen herrens år. Denne gang dog med en anden tekst, der byder kalenderåret velkommen. Og bagefter, der vil I kunne høre, hvor to nationalsange bliver afsunget, nemlig Kong Christian stod ved højen mast, og Der er et yndigt land. Vi mener da også, at selv i denne søde juletid, at der må vi tænke på, hvor godt vi har det i vort land. Tænke på, hvor dejligt vi har det imod mange andre millioner
i fjerne lande, der ikke kan opleve julen som vi. Jeg skal nu have fornøjelsen at præsentere skolens helt nye sangkor. De har valgt at kalde sig Beer Bottle Slickers, og sangkoret har netop indstuderet Der er et yndigt land, som de så også vil være parat til at afsynge nytårsaften. Altså for første gang skal I høre mandskoret Beer Bottle Slickers. spillet for jer, det var videoprogram. Og den kan I også få at høre på fredag den 22. december i kirken, hvor orkestret vil spille for jer. Vi spiller nu en julesalme, Et barn er født i Bethlehem.
Det er så i vores gamle skolegård. Her er også julestemning. Det gamle læskur med de fine dekorationer har fået i julens anledning indirekte belysning, sådan at vi alle hver morgen kan glæde os over at se det initiativ, som blev taget fra Forældreforeningen, at gøre vores skolegård mere børnevenlig. Vi ser også nu her sidst på eftermiddagen, klokken er 5, at der er aktivitet på vores skole. Det er et af blokfløjteholdene, der netop har afsluttet en prøve. Her i december måned har vi også i skolegården haft glæden af at kunne se 4 flotte juletræer, som har været tændt hver morgen og også om aftenen. Om aftenen har de elever, som går til frivillig undervisning, jo kunnet glæde sig over juletræerne, som smukt dekorerer den gamle skolegård. Vi er nu nået til den 15. december, og som I af udsendelsen har set og hørt, drejer det hele sig næsten nu om jul. Vi har julestemning i butikkerne, på gaden og rundt omkring i klasserne på vores skole. Og vi har set glimt fra vores skolegård, som også inspirerer til julestemning. Vi skal nu tale med vores skoleinstruktør og høre noget om der også på kontoret og på lærerværelset er julestemning. Ja, nu vil jeg gerne lige først bede jer undskylde, at det er en lille smule handicappet der, fordi det er så forkølet. Og det giver jo ikke sådan lige fra en umiddelbar julestemning. Men om der er julestemning blandt lærerne, om der er julestemning på kontoret, ja, det er der faktisk. Bortset fra, at vi lige har haft termin, og det er jo ikke sådan lige fra en julestemning. Så vil jeg da godt sige, at vi i går havde ret kraftig julestemning på lærerværelset. Og jeg vil også sige, at der for så vidt inde på mit kontor er ret god julestemning. Selvom jeg ganske vist lige i dette sekund her har kigget ud af vinduet og har set 2 unge mennesker stå nede og ryge lige fra i vinduet. Og det gør selvfølgelig ikke juleglæde, når man finder man ryge på skolen. Så alligevel så er der noget, det kan vi komme væk fra, at der kommer noget positivt i december måned. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at jeg sidste år var ved denne tid over i USA, og tænkte på Struer, og på, hvordan mine elever, de nu har det her. Og det samme, det gælder jo, jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvordan man nu vi vores elever har. Og jeg må sige, at det har i højeste grad givet mig julestemning, at der i år har været lejlighed til, og jeg kommer lige fra nogle klasser, hvor jeg har været inde og sige det, der er 9 klasser af skolens samtlige klasser, hvor der intet som helst ondt har været at sige i klasserne ved laversmødet i går. Jeg tror, det er første gang i skolens historie, at der er sket så mange klasser, hvor der overhovedet ikke var noget som helst at påtage. Det kan I stole på, det er den bedste julegave, jeg har ondt af at sige om nogle af eleverne. Det tjener disse klasser til stor ære, og det er, som jeg sagde før, den bedste julegave, jeg har fået, og det er, at der er så mange dejlige elever på skolen. Og så er der en ting ved om morgenen, som jeg er så glad for, at vi kan synge de dejlige julesalmer. Der er bare én ting, der ærger mig. Når jeg kigger ud over den her smukke forsamling, det er nu sådan set. Så ærger det mig, at jeg hører næsten ingen og ser næsten ingen synge med. Det synes jeg er synd. Der hvor der er sang, der kan intet ondskab trives, og derfor synes jeg, det er synd, at I ikke synger med på de skønne julesalmer. Jeg kunne ønske, at der var nogle flere, der sang med på dem. Men ellers er det altså juleglæde og julestemning på mit kontor hos mig. Er det anderledes, at det er skolen, så jeg kan Nej, det vil jeg faktisk give på en måde ikke sige. Der er nok altså mere, jo på en måde er der mere lys stemning, både blandt lærerne og blandt eleverne. Og navnlig jo de små elever, de er jo en fornøjelse at komme ind i de små klasser og se, hvordan de er optaget af, og spørger dem om noget, og så har I lavet julegave. Åben her, så er de straks med på at optage det. Det kan jo ikke undgås,
at når man ser den julestrålens glæde, der kommer fra de små børn, det kan glæde en i sit inderste hjerte. De store, I er jo sådan helt baseret. Og I har ikke nær den juleglæde, som de små børn har. Men det er da også rigtigt, hvad der står blandt lille børn på mors skyld, at det er først og fremmest de små børn, julen er beregnet på. Men altså, jeg synes jo ikke, det er til at stå for, de rigtige børn, vi har i de små. Altså, jeg synes ikke, det er til at stå for, når de kommer med deres ønsker, og vi har lavet julegave til far, og vi har en julegave til mor. Og er der noget skønnere, end at høre sådan en bitte pige og bitte dreng sige, hvor snart jul. Og så høre dem sige, jeg ved noget, men jeg siger det ikke. Og så far han svarer, jamen jeg ved noget, som I ikke ved, men jeg siger det heller ikke. Det er jo en skønne ting. Har du en lille oplevelse her fra skolen, som du fortæller os? Ja, det har jeg faktisk. En af de største, det var nok i år, da jeg gik over foran. Der kom en lille pige fra første klasse og stak sin hånd ind. Men min mor, hun kender godt dag. Ja, det siger måske ikke jeg så meget, men det var for mig en stor oplevelse. Og så vil jeg også sige, at jeg havde faktisk en vigtig oplevelse til julestuen. Ved at se det her smukke optog af Lucia-pigerne. Ja, det var faktisk sådan, at jeg næsten fik tårer i øjnene. Det var en virkelig stor oplevelse for mig. Det var det. Og så har jeg prøvet at have den personlige glæde, at der er en hel del, der har ringet til mig og spurgt, at de kunne få et aftryk af de tanker ved juletid, som jeg udfordrede under julestuen. Det er jo til stor glæde op, at jeg har fået børn og voksne af julehumør. Det er faktisk nogle af de bedste oplevelser, jeg har haft i de nærmeste dage. Men jeg har oplevelser hver dag. For mig der er skolearbejde faktisk, jeg lyver ikke, når jeg siger, at for mig er skolearbejde noget i lighed med digteren Thomas Kingo, når han siger, at hver morgen i skål en nåde uden mål til mig nedsfylder. Det føler jeg faktisk inderst inde hver dag. Jo, tak for det. Vi siger tak til skoleinspektøren. Det sidste indslag var udsendelse af skolens pigekor. Vi har besøgt koret under en prøve lige før jul, og vi skal høre koret synge en vestindisk julesang, Mary Boy Child. To
Det var slut for denne gang. Vi fra 10. B har så kun tilbage at håbe, hvor udsendelse har smittet af på jer, så I rigtig er kommet i julestemning, for nu er det snart ved tiden, hvis det skal nås. Og så har vi kun tilbage at ønske en rigtig glædelig jul.